Så skal jeg have lavet lidt grillolie. Jeg tager bare toppene her. Svimlende varm. Så er det bare sådan her. Så bare kålene helt op under her. Og det går bare stærkt her. Perfekt. Dem lukker vi bare lige inden øjeblik. Vi ser en gang her. Fine havbars. Skal jeg sætte op på det her system. Skal lige have indmaden ud. Nå. Perfekt. De er helt brændte, som de skal være. Sådan her. Perfekt. Har vi de grillede toppe her. Så laver jeg bare en dressing til salaten med den her grillsmag. Så udover at vi har alt det her grill, så får vi også en vinaigrette, der smager af grill. Og det er sådan lidt æble, det giver. Så skal vi bare have lidt forskellige krydderurter. Verbena, kørvel, myntestilke. Så bare det her. Ind og hygge sig her. Og så måske bare lige en skive citron med på vejen. Så samtidig så tænker jeg, at jeg vil, lave en salat af de her helt fantastiske nye hvide asparges. Og i stedet for bare at koge dem, eller blanchere dem, eller bare spise dem råt, så tænker jeg at gøre lidt af det hele. Et rå i strimler, noget der er grillet. Så skal vi have lavet igen en vinaigrette, hvor vi bruger nogle krydderurter, eller en salat, der kommer på grillen. Der er tænkt mig at grille de her romansalatblade, og de skal bare på 1 sekund. Og for at gøre det ordentligt, så er det vigtigt, at varmen den bare er bimlende høj. Her. De skal bare et sekund på grillen, hvis den er varm. Og så ligge her. Super. Og så fører vi bare helt op under midten. Det var de grillede hvide asparges. Rå asparges. Og dem her, de kommer bare et par gode chunks oppe i der. Og så min grillede romansalatblade. Det gik helt perfekt. De får lige sådan en lille smule de skal ikke være brændte, men de får bare lige en lille smule varme og får det her sådan lidt klare look. Sådan en god lun salat. Herover i får man det her. Og så den her olie og vinaigrette. Den her gode grillede smag bare ud over her. Så får man bare skønt. Skøn salat med masser af grillsmag. Prøv at se her. Super dejligt. Perfekt. Så har vi den klar. 250 grader. Været væk 2 sekunder. Og så har vi den op. Så det må man sige, den parerer ordre, når jeg giver dem. Det kan jeg godt lide. Jeg tror bare, jeg slukker igen, inden den går bananas. Men det ser super ud, fiskene her. Så er vi vores fisk klar til de hvide asparges, grillede hvide asparges, grillede havbars, masser af grillsmag og så de her friske krydderurter. En fad der. Det jeg bare tror jeg gør her. Se her. Bare helt. Jeg kan mærke bare ved at ligesom flække lidt i den, at den bare er lige som den skal være. Saftig og god. Så jeg tror bare jeg lægger den her ved siden af. Og så leger jeg dem selv om lige at sætte en kniv ind og løfte af. Jeg kan lige prøve at vise, hvis det er her. Hvis man lige skærer ind her. Så prøv at se her en gang. Bare helt
juicy og saftigt. Og så lige et par dråber grill ud over her. Første ret, jeg har lavet. Grillet havbars, der sidder på de her fine spyd. Masser af krydderurter i maven, som en lille smule citron. Holder al saften, og den har bare fået den her lidt mellemvarme, sådan så at kødet ikke bliver tørt. Så ved siden af er der grillet hvidasparges, grillet romansalat, en grillolie på porretoppe, og så de her rå hvidasparges til at give den her friske sprødhed indimellem.